Hej og velkommen til anden del af den her videotutorial fra Nela Vision, der omhandler, hvordan man laver en administratorside eller en administrator backend til et website. I sidste afsnit der fik vi lavet det nødvendige PHP-kode, og vi fik også indsat en WYSIWYG, således at en administrator kan sætte indhold ind på siden uden at kunne HTML. I det her afsnit der vil jeg forsøge at integrere en plugin i vores WYSIWYG, så administratoren også kan uploade billeder til siden fra sin egen PC. God fornøjelse. Det første vi skal gøre, det er at vi skal lave en mappe til de uploadede billeder i vores projektmappe på serveren. Så jeg har åbnet FileZilla og opretter en ny mappe her. Og den kalder jeg bare Uploads. Vi skal også have sat nogle tilladelser eller permissions for mappen på serveren. I FileZilla her, der gør man det ved at højreklikke på mappen. Og så skal man indtaste værdien 755, som tillader scripts på serveren og uploade filer til mappen. Nu skal vi så downloade selve den plugin, vi skal bruge i TinyMCI. Og den kan man hente på justboil.me. Og hvis jeg scroller herned, så kan jeg downloade den seneste version. Det er en zip-fil, som jeg bare gemmer på mit skrivebord. Og mens den downloader, så kan vi lige scrolle lidt længere ned på siden, hvor der er en brugsanvisning. Download the distribution pack, det har vi gjort. Og så står der, at vi skal udpakke den i TinyMCI's plugin-mappe. Så jeg åbner nu vores projektmappe lokalt, og så åbner jeg TinyMCI-mappen. Ind i den åbner jeg JavaScript-mappen. Der er så endnu en mappe, som hedder TinyMCI, og inde i den ligger så alle pluginsene. Og det er så her, vi pakker zip-arkivet ud. Og I kan se pluginen, den hedder JB Images. Og mens den bliver udpakket, så kan vi lige læse videre i brugsanvisningen. Der står, at vi skal redigere config.php-filen, som ligger i JB Images-mappen. Der står, at vi i den fil skal specificere vores upload-mappe. Og den er lige ved at være færdig med at udpakke nu. Så nu kan jeg så åbne JB Images-mappen og finde config.php. Den er der. Den åbner vi så i Dreamweaver, så vi kan redigere i den. Og i linje 28, der kan vi angive stilen til vores upload-mappe. Og der kan vi så ændre den her default-mappe til stilen på den mappe, vi lavede på serveren før. Og længere nede her i config-filen, der er der også nogle andre interessante settings. For eksempel kan man specificere, hvilken slags filformater man vil tillade, at der bliver uploadet. De eneste billeder, der kan vises, det er selvfølgelig dem, som der kan være i et IMG-tag, men man kan altså, hvis man af en eller anden grund ikke vil have GIF-billeder ind, så kan man fjerne den. Her kan man angive en maksimal filstørrelse i megabytes, vil jeg tro det er. Og hvis man bare lader den stå på 0, så er det den PHP-ini-fil, der ligger på serveren, der afgør den maksimale filstørrelse. Længere nede, der kan man angive en maksimal bredde og en maksimal højde, altså dimensionerne på billedet. Og det kan jo være meget praktisk af hensyn til websitets design. Der tillader jeg maksimal bredde på 600 pixels og en maksimal højde på 400. Så gemmer vi lige config.php-filen. Og nu er jeg så klar til at uploade JB Images-mappen til serveren. Og det er altså vigtigt, at den kommer til at ligge det rigtige sted, altså inde i plugin-mappen i TinyMCI. Så den skal jeg lige browse hen til og finde. Sådan der. Og mens den uploader, så kan vi lige læse videre i brugsanvisningen. Og det sidste punkt, der står, at vi skal aktivere JB Images plugin, og at vi skal lave en knap til JB Images.
Og det skal vi gøre på den side, hvor vi har vores script, der embedder Tiny MCE, og det er jo i vores adminpage.php. Og hernede under, der står, hvordan man skal gøre. I den linje, der hedder plugins, der skal vi have tilføjet JB Images. Så det kopierer jeg lige. Så åbner jeg vores adminpage.php i Dreamweaver. Og så finder jeg linjen med vores plugins. Der er allerede nogle af de plugins, der er fulgt med TinyMCE-installationen, vi har aktiveret. Men vi tilføjer bare JB Images her til sidst. Og hver plugin bliver adskilt med et komma. Og så skulle pluginen være aktiveret. Men vi skal også have en knap i brugerinterfacet. Og i linjen nedenunder, der er der alle de knapper, vi har valgt at sætte ind. Og jeg går bare ind her ved siden af vores gamle image-knap, som kunne indsætte billeder fra en URL. Og ved siden af den skriver jeg så JB Images. Og de knapperne her skal også være adskilt med komma. Så gemmer jeg så vores admin page php igen. Og den skal vi selvfølgelig også have lagt op på serveren. Og så burde det hele fungere, som det skulle. Og nu er jeg så åbnet vores admin page php i Firefox, og som vi kan se, så er der kommet en ekstra knap i vores WYSIWYG. Og når jeg trykker på den, så er der så mulighed for at vælge et image. Jeg trykker på upload. Nej, det gør jeg ikke. Jeg trykker på browse, og så går jeg hen og vælger et billede. Og vi kan se, at billedet kommer fint ind i vores text area her. Og fordi vi har sat en maxhøjde på 400 pixels i vores config php, så er billedet også blevet skaleret til et webvenligt format. Jeg kan lige skrive noget tekst i linjen nedenunder. Så trykker jeg på submit-knappen og kommer over på vores post content php, som har behandlet inputtet, og nu er indlægget så synligt på vores frontend. Og alt det, jeg sætter ind i WYSIWYG'en, det bliver så omdannet til HTML og skrevet ind i vores tekstfil, som ligger på browseren, og som jo så er inkluderet både på frontenden, men også mellem vores text area tags på vores admin page, således at man altid kan gå tilbage og redigere i indlægget. Og jeg går ind her og laver nogle ændringer. Jeg kan faktisk skalere billedet her i WYSIWYG'en. Og nu kan I faktisk blive rige, fordi nu har I den viden, der skal til for at kunne gå ud og lave et dyrt customized CMS-system til en kunde, som ikke kan HTML. Det er klart, at den skabelon, jeg har lavet her, kan selvfølgelig ikke udgøre et helt CMS-system. Der mangler for eksempel meget væsentlige ting i form af et login, så det kun er administratoren, der har adgang til backenden. Men der findes hundredvis af tutorials i skyen omkring, hvordan man laver et PHP-login. Og det kan da også godt være, at jeg på et senere tidspunkt laver en tutorial, hvor jeg viser det. Men indtil videre, så vil jeg sige tak for denne gang. Og jeg håber, I får glæde af de her helt gratis JavaScript APIs, Tiny MCE og JB Images, som ligger til helt fri afbenyttelse. Jeg linker lige til dem i videobeskrivelsen her. Og jeg vil også lægge et link op til kildefilerne til det PHP-kode, jeg har lavet i eksemplet her. Tak fordi I så med.